God aften og velkommen til vejret her fra DMI. Ja, det har jo været en flot dag udenfor med sol til de fleste, og det pæne vejr fortsætter også i nat. For i nat får vi en klar nat, og det betyder også, at temperaturen vil falde til mellem de 5 og 8 grader. Bliver dog også lidt blæsende. Der vil være en let til frisk, stedvis langs den jyske vestkyst, hård vind fra en nordvestlig retning. Men et kig imod Polen fortæller os også samtidig, at der er noget regnvejr hernede, og det her regnvejr, det nærmer sig altså Danmark i løbet af tirsdagen. Men tirsdag formiddag starter altså med nogen sol til alle, og temperaturer mellem de 8 og 12 grader. Fortsat lidt blæsende, en let til hård vind fra en nordvestlig retning. I løbet af eftermiddagen så bliver det altså mere skyet, og det begynder altså også at regne i de sydøstlige egne. Det kan da også godt være, at der kommer lidt torden i det her regnvejr. Men læg lige mærke til, at temperaturen vil stige op imellem de 12 og 17 grader. Fortsat en let til hård vind fra en nordvestlig retning. På onsdag så starter dagen altså med regn til de østlige og sydlige egne, men i løbet af dagen så kommer der altså også en opklaring, og det betyder, at der er altså lidt eller nogen sol i vente til alle. En svag til frisk vind fra en nord- og nordøstlig retning, og temperaturen vil faktisk stige yderligere op til mellem de 15 og 20 grader. Det var vejret her fra DMI.